Hej, Jakob ude fra Jørgen. I dag er vi lige kommet udenfor en gang til en lidt mere speciel opgave. Vi har en kunde, der ringer til os, som har set nogle af vores videoer og ønsker os lige, om vi vil prøve at kigge på den her Ford Transit, som har svært ved at starte, når den er kold. Og det er egentlig derfor, vi står udenfor i dag, at vi lige lader den stå natten over, så den var helt kold, så vi kunne prøve at teste helt nøjagtigt, hvad der var, der skete. Oprindeligt, inden jeg så bilen, havde jeg egentlig en idé om, at det kunne være noget dårligt brændstofstryk eller andet. Kunden her sendte en video af mig, hvor de prøvede at starte den, hvor bilen står næsten et minut og har svært ved at starte, og man kan høre, og så kommer den ind til sidst. Når bilen så har kørt, og den er varm, så kører bilen fint og kan egentlig starte med det samme igen. Så er det, når den står natten over til næste morgen, så er det galt igen. Jeg vil lige prøve at vise her, hvad det er, vi har gjort. Det vi har gjort her, det er, at vi har lavet noget, der hedder en relativ kompressionstest med et skub og via en amperetank, som ligesom måler på ampereforbruget. Og ud fra det kan man ligesom konstatere, om kompressionsbalancen på cylinderne er ens. Og nu bliver det selvfølgelig en lille smule teknisk for dem, der ikke lige ved det, men det man kan se her, det er, at den røde her, det er ligesom cylinder 1, så vi ved, hvor vi er henne. Og man kan egentlig se her, at her der ligger vi heroppe, og så daler vi en lille smule, og især den her cylinder her. Det må så blive, jeg nu kan ikke lige huske, hvad det er for en cylinder. Men der kan man se her, at der er meget stor forskel her. Og man kan faktisk også høre det, når man starter bilen, at det er galt med kompressionen på den. Den her måling, vi har lavet her, kan vi ligesom konstatere, at der er et problem med kompressionen, og vi kan også bekræfte det, vi kan høre, når vi starter motoren. Så ud fra den her måling skal vi lige have en snak med kunden om, hvad er det, vi skal her? Skal vi gå videre med det eller andet? Bilen her har været ved Ford og nogle andre værksteder, og der er blevet skiftet lidt dele frem og tilbage. Helt nøjagtigt lige hvad der er skiftet, jeg er ikke lige helt klar over. Udover at jeg ved, at der er blevet skiftet noget komplet brændstoffilter med hus og nogle slanger og nogle andre ting. Så det vi skal nu, det er, nu skal vi lige have nu ringer vi til kunden og siger, at der er i hvert fald uden tvivl noget fejl på kompressionen på den her motor. Og så skal vi jo ligesom have en aftale om, jamen, hvad er det, vi skal gøre herfra, og skal vi have den åbnet mere op, eller ja, hvad der skal ske. Det der egentlig er alfa og omega i sådan en situation her, det er, at man har adgang til de rigtige data og det rigtige værktøj. For der ligger faktisk en kendt fejl på, at på dem her 2.0 EcoBlue motorer, kan der gå dårlig toppakning, eller de kan blive utætte i udstødningsventiler og andre ting. Så ja, vi skal kigge lidt nærmere ind i det, og så må vi se, hvad kunden vil have gjort ved den. Og hvis det er sådan, at vi skal lave den, jamen, så prøver vi at se, om vi ikke kan lave en video, når vi ligesom får den skildret. Hej. Nå, lige en opfølgning på vores kære Transit, som vi snakkede lidt om før. Vi har egentlig haft en skildret, jeg har lige været på kursus, så jeg har ikke lige nået at egentlig lave en video af det. Men jeg kan lige vende kameraet om, og så lige prøve at se, hvad der egentlig var, vi fandt ud af. Vi har haft foran pillet af her, fordi at for at komme til gløderørene skal du have indtuning. De sidder under indtuningsmandfolden helt gemt her nede bagved. Så der skal man have hele foran af køler og AC-køler og alt det her. Og vi har egentlig målt kompressionen på motoren. Og ganske rigtigt, så var det, som vi egentlig kunne se på skobmålingen, at det var her, der var et problem. Ford foreskriver, at alt under 20 bar i kompressionen er for ringe, og 3 af cylinderne lå på omkring 17 bar, og så havde vi faktisk en, der lå helt nede på 13 bar. Og satte vi stemplerne i, kompressionstakten, sådan at alle ventiler, det er lukket, og boostede trykluft ind, så kunne vi faktisk lave sådan en lækagetest ind i cylinderen. Så kunne vi se, at eller høre, at der kommer trykluft ud af udstødningen. Og det er simpelthen fordi ud af udstødningsventilerne, at de er utæt. Og det er egentlig, det er faktisk lidt en kendt problem på dem her. Og vi har så efterfølgende snakket med kunden om lige hvad han ville. Og kunden har ønsket sig ikke at få den lavet. Han vil sælge den som den er, og så købe en ny i stedet for. Så det er derfor, vi er ved at samle den, så han kan få den igen. Så ja, det var lige det her for den her gang, og tak for nu. Hej.